That was the greatest day of my life. Verdens bedst kendte kernefamilie er kommet som spil. Vi anmelder Simpsons-spillet i dag, hvor vi også møder Spider-Man 3 og det nye Half-Life. Da Spider-Man 3-filmen nåede biograferne i sommer, var mange fans lidt nervøse for, om instruktøren Sam Raimi nu var kammet helt over i det overdrevent følsomme, som man så i den lidt kiksede toer. Men heldigvis strammede han sig an, så 3'eren er blevet en ægte superheltefilm. Nu er den ude på DVD, en sikker succes, men heldigvis med ekstra materiale, der virkelig er pengene værd. We're going to a lot of effort to include little bits of or chunks of sand falling off of him as he's developing, and we're putting that into the character animation as a guide to help the effects animators to know when, like when he moves his shoulder, more stuff would come off, and this would have to form a little bit more because he's moving it more. Det bedste ekstra materiale får man på dobbeltdisk-versionen, hvor disk 2 består af en lang række meget grundige dokumentarfilm. Det er naturligvis helt efter bogen, men en film som Spider-Man 3 er så kompleks en produktion, at der er masser af spændende historier om optagelserne. Sandman var en af de nye skurke, og ham har skaberen Stan Lee naturligvis en god kommentar til. When I did Sandman, I said to myself, Stan, I think this time you're going too far. Nobody is going to accept somebody who could turn his body into sand and ooze under a door and then make his body so rock hard that he could use his hand like a club and knock a wall over. And now he's starring in a movie, in a Spider-Man movie. I think that's wild. Den måske største og mest uhyggelige skurk i Spider-Man-universet kom også til live i 3'eren. Venom, eller Krybet, som han oprindeligt hed på dansk, var imidlertid en meget svær opgave at omsætte til film, fordi det, der virker på en tegneserieside, ikke nødvendigvis fungerer på levende billeder. We tried to give it a little more aggression as it's, you know, found its new, you know, its new body. This is an example of some of what animation does and kind of how we get data from animation to effects. Well, the different colors here help us identify which pieces go with which data sets. And then we can call out where we want to add more detail. We can call out where we want to add surface properties or whatnot. Men udover computergrafikken og de andre digitale effekter, er Spider-Man 3 også proppet med meget fysiske stunts. For kampene er jo noget af det centrale i en god superheltehistorie. Og her giver ekstra materialet et godt indblik i, hvor meget disse utrolige sekvenser kræver. The end of the Peter Goblin fight. You know, Peter's 65 feet up in the air on the side of a building. He's clotheslined Harry off the board, and he realizes he's thinks he's just killed his friend. You know, we do a live shot of the double, 65 feet in the air, which, you know, it looks like he leaps off the ground, free falls, and then right before he hits the ground, he webs up and slows down and lands in a pose. Just to do that drop, we use 3 winches that translates his weight, so he actually alters where he's hanging from, and you know, we hit free fall, so all the clothes and everything, and it drops right to the ground. 3, 2, 1, go! You know, even Toby, as soon as we shot it, he looked at me and he goes, that may be the best stunt in all these movies. Om 2 uger er det tid til den store finale i DM i FIFA-spillet for fritidsklubberne. God kamp. Jeg er lige imod. Hvad skal det være? Det ved jeg ikke. Vi sender finalen direkte på nettet den 18. november, og så kommer højdepunkterne selvfølgelig også i Troldspejlet senere. Tjek vores hjemmeside for at se detaljerne. Spilserien Half-Life affødte i 1999 multiplayer-spillet Counter-Strike, der nok er det mest populære turnerings-online-spil nogensinde. Men Half-Life har stadig sit eget liv, og den nyeste version er netop kommet med titlen Orange Box. Den primære årsag til at investere i The Orange Box vil for mange være episode 2 af den planlagte Half-Life-trilogi.
Før toren begynder, får man dog en hurtig gennemgang af, hvad der skete i episode 1, og det må siges at være en fremragende idé, for sidst vi så hovedpersonerne Gordon Freeman og Alex Vance, var for godt halvandet år siden, da de i hast var på vej væk fra citadellet. Episoden starter i noget så uvant for Half-Life som en skov. Der går dog ikke mange minutter, før man bliver genforenet med sit ene signaturvåben, tyngdekraftpistolen. Og her går det samtidig op for en, at vejen til den hvide skov bliver lang og vanskelig. Gennem størstedelen af episoden ledsages man af den handlekraftige Alex, som langsomt er blevet seriens egentlige hovedperson. Men da hun undervejs kommer slemt til skade, er det op til spilleren at samarbejde med rebellerne i en underjordisk hule, før man kan helbrede hende. Undervejs får man mulighed for at komme ud og køre gennem det østeuropæiske landskab, og det ses her tydeligt, at selvom grafiksystemet er 3 år gammelt, fungerer det stadig upåklageligt. Som en ekstra bonus er der mulighed for at spille banerne med programmørernes kommentarer, men de er meget tørre og indstuderede, så det er vist kun for de mest hårdkogte spillere. Man kan faktisk ikke sætte en finger på episode 2, udover at når spillet er overstået, håber man på, at der ikke går yderligere 1,5 år, før sidste del udkommer. The portal will open in 3, 2, 1. Men man er langt fra færdig, når episode 2 er gennemført, for Orange Box indeholder nemlig også spillet Portal. Det blev oprindeligt lavet at holde amerikanske studerende, men Half-Life's udviklere Valve så mulighederne i Narbacula Drop, som det hed, og ansatte dem alle. Man spiller som kvinden Chell, der vågner op i en glascelle og som forsøgsperson skal igennem diverse testkamre med kun portalgeværet som hjælpemiddel. I starten får man hjælp af en computer ved navn GLaDOS. Den giver instruktioner i, hvordan geværet skal bruges, og hvordan forskellige situationer kan klares, men lidt efter lidt står man på egne ben. Grafisk overvældende er Portal ikke, men det er heller ikke nødvendigt, for her er det gameplay, der er i højsædet, og man bruger mere tid på at finde ud af, hvordan portalerne skal sættes, end på at studere testrummene. Det kan starte med bare at virke som en sjov idé og ikke mere, men jo mere indviklede banerne bliver, desto sværere bliver det at lægge joypadet fra sig. Portal er hurtigt at gennemføre, men heldigvis er der både udfordringer på tid og begrænsninger på portaler, som man kan gå i gang med bagefter, og alt i alt er det nok det mest opfindsomme spil, vi ser dette år. Men den orange boks er ikke tømt endnu, for den indeholder også spillet Team Fortress 2. Det var i 1996, at man første gang kunne stifte bekendtskab med spillet, som dengang var en modifikation til Quake 1. Gameplayet har ikke ændret sig meget siden 1996. Der er stadig 9 klasser at vælge imellem, men det er i denne ombæring meget velafbalanceret. De 9 valgmuligheder gør det nemt at finde en figur, som passer spilleren bedst, for de har nemlig alle forskellige egenskaber. Spideren er hurtig, spionen kan kamuflere sig, og ingeniøren kan sætte fælder op. Da figurerne er så forskellige, bliver det livsvigtigt, at man arbejder sammen, for ingen klarer sig godt alene. Udviklerne på Valve er kendt for deres humor, og den er heller ikke glemt her. Der er ikke nogen historie, men til gengæld er spillet spækket med små, vittige replikker. Blandet med den usædvanlige tegnefilmsagtige grafik,
bliver Team Fortress 2 en virkelig underholdende oplevelse. Hvad skal man gøre, hvis man finder en tøjkanin, der har vigtige beskeder fra fremtiden? Problemet opstår for pigen Emma, hvis tøjkaninen Mimsy begynder at opføre sig meget underligt. Historien sås første gang i en science fiction novelle i 1943, og det er den, der nu er blevet filmatiseret. Mimsy er helt klart sæsonens mærkeligste fantasyfilm. Den er ikke 100% vellykket, men alligevel så fascinerende, at man godt kan anbefale den. Ugens danske biografpremiere handler også om en pige med problemer, men her er der ikke indblandet magi, og dog man kan jo godt kalde julen for magisk. Det er René Toft Simonsens børnebøger om pigen Carla, der nu er filmatiseret. Vores datter er flyttet sammen med en hjemløs. Skidehamrende fint. Skal hun så ud og gå på valsen, hva'? Og slive knive og spille lirekasse? Ved du hvad, det kan godt være, at jeg er en lortemor. Der råger og skriger og skælder ud, men du svigter hende. Carlas problemer er ikke ualmindelige, hvis ens forældre er skilt og dybt uenige om alt, hvad der skal foregå. Især op mod jul kan det godt blive heftigt, og julestemningen svær at holde fast i. Jeg kan godt sige dig, Frank. På et eller andet tidspunkt, så holder de op med at tilgive dig. Det nytter ikke noget at bare være en god far en gang imellem. Carla bor hos sin mor med to små brødre, og de er enige om, at mors behov for rengøring er af det onde. Og nu vil den tvinge os alle sammen til at gøre rent hele tiden. Kan du ikke selv se det? Hun er overhovedet ikke juleagtig. Hvad skal vi gøre? Ja, og hvornår bliver det så? Vi har jo ikke engang pyntet op endnu. Jeg forstår det ikke. Hvorfor kan vi ikke bare bage nu? Fordi, altså det er bare ikke særlig hyggeligt at jule og bage, når hele huset ligner. Mads Morten! Lillemor! En sølle dag er man syg, og så ligner har et væltet lokum. Mor, jeg prøvede altså. På hvad? At rive hele huset ned, eller hvad? Masser af skæld ud og meget lidt julehygge. Det er Carlas virkelighed, og man forstår, at hun til sidst tager en drastisk beslutning. Skal du så flytte? Ja. Hvorhen? Det ved jeg ikke. Skal du så bo på gaden? Ja. Ligesom Buster, og det bliver rigtig fedt. Men livet som hjemløs ved juletid er ikke særlig muntert, og pludselig er vintermørket ikke spor hyggeligt. Dagligvand. Hvad står du og leder efter? Hvad laver sådan en lille som dig herude helt alene? Heldigvis kender Carla nogle voksne, der er i samme situation som hende selv. Spørgsmålet er bare, om de vil kendes ved hende. Ved du, hvem det er? Der er ikke rigtig nogen klokke, der ringer. Det er da mig, Carla. Så jeg har noget gammelt brød fra i går, som I går kan få. Og værsgo. Mange tak. Du skal have glædelig jul, og mange tak. Afdeling ringer en efterlysning. En 10-årig pige er i går gået hjemmefra. Hun var iført en brun jakke. Carlas Kabale er en meget traditionel dansk film om ganske almindelige mennesker og deres problemer. Men selvom det måske ikke lyder ophidsende, så er den godt lavet, velspillet og meget virkelighedstro. Carla, han er en vældig flink fyr, selvom han drikker for mange øl. Hvorfor kan vi ikke bare være sammen alle? Du og Mads Morten holder jul sammen med far den 23, ligesom vi plejer at gøre. Jeg slår ham ihjel. Ja, jeg kan jo se, at du er ikke hjemme hos din far og spiser flæskesteg, så noget må der jo være galt. Han er aflyst. Jeg har verdens dummeste familie, og vi får verdens dummeste jul. Familien Simpson har allerede optrådt i mange computerspil, men da produktionen af deres første lange tegnefilm gik i gang, blev det besluttet, at der skulle laves et Simpsons-spil, der overgik alle de foregående. Og det er vi mange, der har glædet os til. Faktisk var det helt tilbage i 1991, at det første Simpsons-spil udkom. Dengang var det til en arkademaskine, men der er sket meget siden da, og det kan man se i det nye spil, der kort og godt hedder The Simpsons Game. Dog.
Spillet er fyldt med ironi og humor, og kender man serien godt, er der basis for at lægge mærke til de scener, som refererer direkte til bestemte afsnit. Som for eksempel, da Mr. Burns stjæler en masse malerier under 2. verdenskrig. Mange sekvenser laver sjov med enten tv-serien eller med et helt andet spil, som for eksempel her, hvor Medal of Honor-spillene bliver parodieret i Medal of Homer. The Simpsons Game er egentlig et meget ordinært platformspil, hvor der skal smadres kasser, samles ting op og slås på tæven. Men det bliver der heller aldrig lagt skjul på, for hver gang man laver noget, som er meget typisk for et spil af denne slags, kommer tegneseriefyren The Comic Book Guy og fortæller, hvor gammeldags og passé det element er. You found another cliché. Am I supposed to be impressed? Og det er netop spillets store kvalitet. Selvom mange af delene er gjort 100 gange før, så er der tilføjet så meget typisk Simpsons humor, at det nærmest føles nyt igen. I wonder if these burn as well as the American flag. I hver bane har man, ligesom i for eksempel Lego Star Wars, 2 spilfigurer at vælge imellem. Da de har forskellige egenskaber, skal man skifte mellem dem undervejs. Bart kan skyde med slangebøsser og forvandle sig til Bartman, mens Homer kan transformere sig til blandt andet en kæmpe kugle og en klump grønt slim. Grafikken er aldrig smuk, som man ser det med spil som Bioshock eller Half-Life, men den ligner til gengæld tv-seriens stil fuldstændig, og det er vel trods alt det, der tæller. Alle skuespillerne fra serien har lagt stemmer til figurerne, og det er også de originale forfattere, der har skrevet historien, hvilket alt sammen medvirker til oplevelsen af, at universet er komplet. Udgiverne af The Simpsons Game har lidt overmodigt kaldt det det bedste spil nogensinde. Men selvom spillet er utroligt underholdende, så vil vi her på Troldspejlet nøjes med at kalde det det bedste Simpsons-spil nogensinde. All I wanted was to destroy our delicate ecosystem. And this is the thanks I get. I'm sorry, sir. You want me to have some goons rough up Al Gore? I'd like that. Simpsons-filmen udkommer på DVD til december, så kan spillet passende underholde alle Simpsons-fans inden da. A belt of asteroids separates the 4 inner planets from the 5 outer planets. My belt separates my gut from my junk. Musical-udgaver af film, der slet ikke var tænkt som musicals, er efterhånden blevet en dille hos mange producenter. Forhåbentlig er det ikke alle film, vi får i den udgave. Vi vil for eksempel helst undgå sang og dans i både Star Wars og Harry Potter. Men i nogle tilfælde giver det faktisk god mening, som for eksempel med den gamle kultfilm fra 1987, Hairspray. Den oprindelige Hairspray-film er en satirisk komedie om teenager og tv i starten af 60'erne i Baltimore, en amerikansk storby uden det store særpræg. Musicaludgaven havde premiere på teatret i 2002, og den blev så stor en succes, at et filmprojekt var uundgåeligt. Historien handler om den overvægtige teenage-pige Tracy Turnblad, hvis største og eneste interesse er det ugentlige tv-show med Corny Collins, et show, hvor dans er i centrum. Tracy drømmer om selv at komme med i programmet, men det virker ikke just realistisk, og Tracys mor er stærkt imod ideen. I don't want to be a laundress. I want to be famous. If you want to be famous, learn how to take blood out of car upholstery. That's a skill you can take right to the bank. Hey, hey, what's all this rocks in here? Daddy. Tomorrow I'm auditioning to dance on a TV show. No, she is not. Mod alle odds får Tracy alligevel foden indenfor, og pludselig danser hun i forreste geled og er familiens stolthed. He's really up there. It's not John Glenn, Mrs. Turnblad. Well, why are we watching this? Luann, Joey, Mikey, Becky, Becky, Jesse, Carla, Holly, Noreen, Liz. And I'm Tracy. Oh,
Men Tracys deltagelse skaber også intern splid på tv-stationen, især hos den onde og manipulerende chef, Velma von Tossel. Really? Hello, Amber. Hello, Tracy. Ma, this is Amber and Mrs. von Tossel. Mrs. von Tossel is the station's manager. Oh, the station manager. Oh, it was so nice you let her on that show. Well, Tracy certainly has redefined our standards. That's for sure. Let me guess. Brand new dress. Oh, yes. Well, you'll stop traffic. Ligesom i den oprindelige 1987-film spilles Tracys mor af en mand, og der måtte gang i effektsminken, så John Travolta kunne falde godt ind i rollen, som ikke bare kræver, at han spiller kvinde, men også, at han synger og danser. Hey Tracy, hey baby, look at us. When is there a team that's happening? Fabulous! Tracy spilles af debutanten Nikki Blonsky. Hun har spillet skolekomedie før, men ellers ikke andet, og arbejdet på en isbar, da hun fik beskeden om, at rollen var hendes. They sat her down and said, here's a message from the director. Hey, Nikki, I think that you should probably, you know, make yourself a big ice cream cone, because it's you, honey. You got the part. I literally could not control myself. Filmudgaven er proppet med stjerner. Blandt andet genkender vi fra High School Musical Zac Efron, som her får lov at bruge sine synge- og danseevner i en lidt anden sammenhæng. Vi slutter dagens troldspejl med en anden film, hvor musikken også spiller en vigtig rolle, selvom den ikke egentlig er en musical. Men det er svært at forestille sig figurerne fra Junglebogen, Baloo, Mowgli og de andre, uden sang og musik. Sangene i Junglebogen er det, alle husker, og de er blevet tidløse hits. Måske nogle af de bedst kendte blandt de mange Disney-melodier. Og skært nødvendige, det elementært nødvendige, det er det, som du har brug for på din vej. Den nye DVD-udgave af Junglebogen er blevet digitalt restaureret, og det gamle lydspor fra 1967 er blevet renset. Heldigvis har man bevaret de gamle danske stemmer, som er fremragende, og som ikke virker det fjerneste forældede, selvom de er 40 år gamle. Og der er jo når vejen er ingen problem. Den honning bierne laver til, for jeg så meget er jeg vil. Og hvis du vender en sten, værsgo, der er myre nok. Sangene i filmen er perfekt indpasset til handlingen, og det er noget af det, der er svært. Slangen Kaa er en af de mange figurer i junglen, man bestemt ikke kan stole på, hvorfor hans sang naturligvis hedder Stol på mig. Stol på mig, stol på mig, hvad der sker, så stol på mig. Stå stille lidt. Jungleborgens handling er ganske enkel, og man mærker, at den har været svær at få til at vare en helt spillefilm. Til gengæld er filmen befolket med fantastiske figurer, både hovedpersoner og biroller, som for eksempel Gribene. Sammenhold, sammenhold, der er intet som sammenhold. Som sammenhold. Hvis alt går galt. Dobbelt-DVD'ens ekstra materiale har naturligvis et grundigt kig på produktionen, og så er der et sjovt portræt af en figur, der aldrig kom med i filmen, selvom den ellers havde alt det, der skal til. In the end, it was Rocky the Rhino who needed a friend. Walt was growing uncertain about the character. Some people believe it was because Walt didn't find Fontaine's voice so funny after listening to it for months on end. But as Walt said in a story meeting in January of 1966, there are too many action sequences in a row. The monkeys, the vultures, and Rocky are all ugly. There's no balance. Maybe we could drop Rocky. And with that, Rocky's short-lived film career came to an end.
Deluxe-udgaven af Junglebogen er teknisk flot, og filmen er jo god. Har man den i forvejen, kan man nu godt undvære den nye version, medmindre man er Disney-fan og skal have det hele med. Troldspejlet er slut for i dag. I næste uge skal vi blandt andet se på det nye Naruto-spil. Tak for nu og på gensyn.